Gud, det er i dag, vi skal stemme. Jeg vil hellere blive derhjemme. Alle dem, der stiller op og ikke være vælge, skulle jeg stemme på nogen, skulle det være mig selv. Lokalpolitik er bare ikke cool. Dårlig løn og borgmesterne fuld. Byråder vil bare have kommunens stakater. De er dårne og fede som hende på Novos plakater. Så hvad skal jeg gøre? Jeg vil lige være tude. Jeg vil hellere stemme på en stærk fodboldgud. Så kom nu bare, stille nu op. Så stemmer jeg på dig med hele min kvindekrop. Orker hverken tegl, Barfod eller Siddiq. Jeg vil bare have Mbappes politik. Jeg orker ikke kommunalpolitisk jammer. Der er sjovere i mit ekokammer. Men hvis jeg ikke sætter mit kryds, så bare går til fester, bliver det dem, jeg synes er dumme, der får deres borgmester. Det er nemt at svine lokalpolitikere til. Og helt ærligt, måske bør jeg bare sige tak, fordi I vil. Tak til Vinderskjold og Vest fra Aarhus. Tak til Rabeck, Lillehold og Vindal fra Odense. Tak til Birgitte fra Ringkøbings Jærs borgerliste. Tak til Nærdemokraterne fra Varde. Tak til jer på Randers, der skændes hele tiden. Tak til alle politikere for tålmodighed og sliden. Men hvad skal jeg gøre? Jeg er lige ved at tude. Jeg vil hellere stemme på en stærk fodboldgud. Så kom nu bare stille nu op. Så stemmer jeg på dig med hele min kvindekrop. Orker ikke tegl, Barfod eller Siddiq. Jeg vil bare have Mbappes penge. Og hvad skal jeg gøre? Tina. Du sang pik. Ja, men jeg er bare lidt andet sted. Vi tager den bare igen. Tag den bare igen. Kom. Tag den der omklæde igen. Hvad skal jeg gøre? Jeg er lige ved at tude. Jeg vil hellere stemme på en stærk fodboldgud. Så kom nu, Mbappe. Stille nu op. Så stemmer jeg på dig med hele min kvindekrop. Orker ikke tegl, Barfod eller Siddiq. Jeg kan bare have Mbappes pik. Undskyld, vi tager den igen. Tag mig igen. Hvorfor siger du Mbappes pik? Jeg er der nu. Hvorfor gør du det? Jeg tror bare, at jeg hele tiden tænker på det. Ja, men nu tænker jeg jo også på en Mbappes pik. Det gider jeg ikke at tænke på. Slap du af. Puha. Hvad skal jeg? God valgdag, folkens. Hvad skal jeg gøre?